velkommen til den her video. Men velkommen til vores kanal. Det kan jeg ikke sige sådan. Men ja, i dag så skal vi lave et haul, som vi nok skal se på overskriften. Og det bliver sådan Rostov. Fordi det var Rostov i går. Jeg har bare ikke lige haft tid til at filme det i går, fordi det var sådan ret sent. Vi havde en krop, vi skulle slå. Ja. Nå, det første. Ja, det er ikke det første, det her. Nej, det ved jeg ikke. Men jeg købte i hvert fald bare en vand i butikken. Kostede 5 kroner. Og så har jeg også købt nogle her falske negle, som der er 24 af. Jo, der er 24 af. Jeg synes bare, de er så mega smukke. Okay, de er så bare lige faldet lidt ud. Så har jeg også købt den her ønskebørste fra H&M, som kostede 20 kroner. Ja, turbo. Ja, det er mega fedt. Og så kan jeg også bare tage den her. Så har jeg også købt den her bluse, trøje, ting, som kostede 20 kroner. Og jeg har købt en smag til, som var blå. Ja, nu skal den samme model. Ja. Og den kostede også 20 kroner, og det var mega billigt, synes jeg bare, fordi de er bare mega smukke. Jeg elsker dem, og de er bare... Nå. Og så har jeg også købt 2 mascara, som var sådan et tilbud, hvor man kunne få 2 for 1. Og det kostede sådan 50 kroner på. Og jeg havde så ikke lige set, jeg er ikke så klog, så jeg har ikke set, der stod, den var blå, den her, så den er så blå. Fedt. Og så har jeg købt de her vatpinde, som kostede 5 kroner i Tia-butikken. Ja. Men de er sådan faktisk ret gode, ser det ud til. Altså, ja. Der var ret mange af dem, og de er super dejlige at have, fordi jeg er nemlig været vildt. Og så er der også bare nogle random poser. Ja. Vi var inde i H&M. Jeg har købt en Twix, fordi det var på tilbud. 10 kroner, du. Okay, mand. Jeg har købt en med Cecilies. Også vi købte den sammen. Og så har jeg købt et par shorts her, Som jeg også har. ja. Nå, og så købte jeg også en med en til Cecilies. Mere. Sådan mere blusagtige. Det var også 20 kroner. Jo, det var et rigtig godt tilbud. Men ja, det var bare alt for vores haul. Det blev ikke så langt. Og så købte vi også noget slik i går aftes. Nå, men det var i hvert fald alt for vores haul-video ting. Men ja, jeg håber, I kunne lide videoen, og så ses vi på en anden gang. Hej!